Junge Mann. Nå, der har vi ugens gæst. Hej. Ja, vi er jo sådan set også færdige for i dag. Nå. Kom lige med, så tager vi lige en kop kaffe sammen. Ja, okay. Det var også på tide, vi fik fri. Ja, satan. Den har været lang i dag. Rigtig lang. Det var godt, der ikke var nogen portfolio-spørgsmål. Ja, for fanden. Det var jeg aldrig blevet færdig med. Ja, nå. Ja. Jamen, det er også ked af, at jeg kommer så sent. Ja, du kom. Det var fint nok. Du vil måske smutte nu. Ja, jeg gider sgu ikke mere. Nu, jeg smutter hjemme. Vi ses. Okay. Hej. Nå, Hvad så, er I klar til på fredag? Ja, det er nogenlunde skal i byen bagefter. Jeg skal bare lige ned i hegnet og spille pool. Nå, okay. Hvad med nogle øl? Jo, der ryger vel pandet. Vi skal have 100 bajer. Det var... Ja, jeg ved ikke lige det. Jeg har godt nok lige drukket sidste weekend, så jeg skal lige passe lidt på pengene og sådan. Det. Ja, men ellers så giver Mads. Alle den snak om øl, det får jeg lyst til at få en smag. Nå, okay, men vi ses på fredag så. Ja, vi ses. Ja, hej. Hej. Nå, hvad skal du så lave her i eftermiddag? Jeg skal med min mor til Hadsund. Vi snakker lidt om lige at få noget pigetid og købe noget tøj. Nå, det er også dejligt. Ja, jeg tror bare, jeg skal hjem og lave lektier. Det er nu noget, jeg ikke rigtig til undervisning, så tror jeg, jeg er nok lidt bagud. Ja, det var lidt svært i dag ved indrømme, nå. Så jeg tror, det kan du sagtens. Okay, men det kunne også være, at vi skulle til at smutte, så hvis jeg skal nå hjem og lave alle de der ting, så jeg ikke er helt bagud. Og så kan jeg nå til at sunde. Ja, det er lige det. Lad os gå. Ja. Hvad med sådan noget at ryge? Kan du egentlig lide det? Jeg synes, det er ulækkert. Jeg har prøvet det et par gange, men ikke sådan ellers. Hvad med dig? Jeg kan ikke rigtig lide lugten af det. Jeg synes, det hænger i tøjet så lang tid. Og det er i hvert fald ikke noget, jeg har lyst til at prøve. Det har jeg godt nok. Jeg synes, folk lugter sådan, de kommer ind, og det smager bare ikke særlig godt. Så skal du også holde dig fra det. Ja, det må jeg nok hellere. Jeg troede, I var taget hjem. Nå, okay. Nå, men jeg vil smutte snakke lige om, at jeg skal hjem og nu og indhente noget af det. Jeg er ikke noget i dag, så jeg har lidt travlt. Så. Vi ses på fredag. Hej. Lige måde. Nå. Ja. Yeah.